Sæt dig godt til rette på din pude og vend opmærksomheden indad. Mærk din vejrtrækning og samspillet mellem musklerne og vejrtrækningen. Mærk din bækkenbund bevæge sig. Træk luft ind og mærk din lænd og din ryg blive bred, din bækkenbund strække sig. Tag et dybt suk, og du afspænder i kæben. Træk igen luft ind, og så skal du puste et langt pust, mens du understøtter bundens spænding. Og hæve ben frem mod kønsbenet. Spænd med, hold det et øjeblik, og så ny luft ind. Og hold det lidt, og suk, og slip i kæben. Nu tager du 3 gentagelser i træk med pust og understøttelse af spændingen. Så luft ind, hold den, pust, spænd lidt med, hold spænding et øjeblik. Ny luft ind, mens bunden strækkes. Pust, understøt. Tag en ny indånding. Og pust igen. Så hold spændingen lidt. Ny indånding. Og så sukker du dybt. Eventuelt et ekstra suk, så du får sluppet i kæbe, nakke og tunge. Så skal du trække luft ind og lave små pust i starten, afsluttet med et langt pust. Og ind. Pust, pust, pust og et langt pust. Ny indånding. Korte pust. Og du afslutter med et langt pust. Ny indånding. Og korte pust. Slut af med et langt pust. Så tager du en indånding og sukker og slipper i tungen og kæben. Sørg for også at slippe ned i lænden og i maven og i lårene. Stræk dine hænder op over hovedet og lad din rygsøjle få lidt bevægelse. I mærker overkroppen, og så tager du 3 kortere vejrtrækninger med pust, understøtter spændingen. Tag luft ind. Pust. Luft ind. Pust. Luft ind. Pust. Og så skal du lige sukke og slippe din spænding igen. Slip i arme og hænder og skuldre. Så tager vi 3 gentagelser med korte pust eller lyd, hvor du understøtter spændingen. Tag luft ind. Og styr selv pustet. Sådan. Luft ind. Igen, tag luft ind. Og pust. Og så skal du sukke og sørge for at slippe spændingen. Så tager vi 3 lange pust. Tag luft ind. Og puster. Ny luft ind. Og et langt pust. Igen, tag luft ind. Og pust. Ny luft ind. Og så puster du til du har tømt dig helt. Så ånder du ind. Og sukker dybt. Find tilbage til din egen vejrtrækningsrytme og tag nogle suk, hvis du har brug for det. Det var dine 5 minutters træning.